Susanne Munk Wilbæk, kan du ikke lægge ud med lige at fortælle, hvad du egentlig laver her til Generation Handball? Jamen, jeg er jo håndboldtræner og har nogle fantastiske drenge med, der spiller her, og der nyder hele stemningen og atmosfæren til det her stævne. Ja, hvad er det for en atmosfære? Nu har du selv lige fået smag for den her dag. Jamen, det er jo en rigtig hyggestemning, og det er aktive og glade børn og voksne, der slapper af og hygger mellem kampene, og børn, der er hyperaktive også mellem kampene, og finder hinanden på kryds og tværs af hold i alle mulige aktiviteter, og det er jo bare rigtig fedt at se. Ja, sådan en håndboldfest, kan man jo kalde det her. Hvad betyder det for dig at være en del af? Jamen, det betyder da rigtig meget at være en del af en håndboldfest, fordi at vores sport skulle jo gerne lige præcis være glæde og engagement og begejstring, og det skulle være med til at drive hele værket for at spille håndbold. Det er derfor, vi har en holdsport, og vi har en fed sport, der også er leg, og der er glæde. Og det synes jeg, det symboliserer rigtig, rigtig godt. Du er jo en del af håndboldverdenen her i Viborg i rigtig mange år. Hvad betyder det for dig også, at det nu er kommet her til byen? Jamen, jeg synes, det er fantastisk, vi har fået det her til byen, og man kunne håbe på, at der er så mange som muligt, der får øjnene op for, at det er noget helt specielt, der er startet op her, og at man holder fast i konceptet, fordi der er rigtig mange gode ting. Så jeg vil bare sige til alle dem, der er gået glip af det indtil nu, sørg for at komme med til næste år, fordi det er bare super fedt.